Hej så og velkommen til. Mit navn det er Simon, og i dag der skal vi lave noget rigtig sjovt. Det synes jeg tit, jeg siger, men det her det er også sjovt. Vi skal nemlig ind og kigge på danske YouTubers thumbnails. Nå. Og så skal vi simpelthen prøve at lave en lyd ud fra, hvad vi tænker, de siger på deres thumbnails. Så for eksempel, hvis de gør sådan her, så siger de for eksempel, oh, ikke? Så det er det, vi skal i dag. Hvad kan vi finde på YouTube? Vi kan finde den første her, som er Husum. Den er faktisk ret simpel. Jeg tror, Husum siger ha! Og Anna, hun siger aha! Eller Jeg tror, min nabo kommer til at tænke, what the fuck, når jeg laver den her video. Vi kigger lidt mere. Hvad er der spændende ting her? Vi har en for Simone Wolf. Okay. Vi har Julia Sofia. Hun må sige ho! Ha! Og så må Simone, hun må sige ha! Ha! Inde i mit hoved, der var den her idé lidt sjovere. Det er sådan lidt akavet. Okay, vi har en masse, der sker her. Vi har Naja, hun må sige oh! Ikke andet end det. Det er det, hun siger. Hun siger oh! Og så har vi Max, han siger ja, det passer meget godt. Og moren, hun er sådan Vi har Albert her. Hans nye sang, Ulla. Hvad siger han her? Han siger nogenlunde det. Det er noget i den stil, han siger. Jeg ved ikke, hvad han siger. Så har vi en Rasmus Brohave second video. Uhadada, hvad finder vi her af spændende ting? Der sker en masse på den her thumbnail. Der er mange ansigter, vi kan lave parodi på. Okay, hende her derude, hun siger aah! Og så er der hende der, hun siger aah! Og så er der en baby, der siger aah! Og en baby, der siger aah! Og så er der selvfølgelig Rasmus, han siger Og så har vi en anden pige, hun siger Lasse Vestergaard, Lasse uden hatten. Hvor længe skal den joke mon køre? Jeg ved det ikke. Der har vi en thumbnail her. Din Akinator video. Der siger han aha. Og Akinatoren, han er sådan Vi har endnu en mønster video her på på hotlisten selvfølgelig. Det er lige før de alle sammen ugeligt har videoer på hotlisten alle sammen. Og hvis der er en uge ikke er nogen mønster på den der topliste der, så ved jeg ikke, hvad der er sket. Så må YouTube være broken eller et eller andet. Vi har en Naja her, der siger Ej, hvor nederen. Ej. Og så har vi en veninde, der siger Det er en typisk gensyn, det der. Det er en efterfulgt af Kristus. Det er noget i den stil. Det er Jens, mine damer og herrer. Giv min hånd. Her er min hånd, så er min hånd. Vi har en Robin, der er sådan Og så har vi en Samarita, der er sådan Is. Hot lige nu listen er selvfølgelig ikke fuldendt uden en Morten Mønster også. Vi skal selvfølgelig have en Morten Mønster, fordi Morten, Max, vi skal have dem alle sammen. Alle sammen, over det hele. Der har vi en Morten, der var sådan Og hans mor er sådan Gud. Og så er der Morten nede i hjørnet, der er sådan Bare en prank. Vi har en Johnny Gade. Det er faktisk lidt sådan en Men ja, det var faktisk den her video. Hvis I godt kunne lide den, så husk at smash, kæmpe stort like og husk at subscribe til min kanal nedenunder. Hvis I gerne vil have flere videoer fra mig i fremtiden. Hvis I gerne vil have en til en par to af den her video, så skriv det i en kommentar nedenunder. Så kan det være, jeg laver en. Og ja, inden vi slutter af, så for guds skyld husk på, at det her det er for sjov. Det er bare en prank, bro. Det er ikke noget, jeg gør for at gøre grin med personen, som laver videoen. Det er bare underholdning, fordi YouTube er en underholdningsplatform. Men ja, det var i hvert fald det. Tusind tak, fordi I så med. Mit navn er Simon, og vi ses i min næste video. Held og lykke med fremtiden. Jeg ved det ikke. Fidget Spinner og Simon ude! What the fuck?